Hej bloggen, og glædelig 3. december, glædelig mandag den 3. december. Mandag, det er nemlig vigtigt at få med, fordi det er noget, der betegner, hvad den her type video kommer til at handle om. Det er sådan, at jeg har lagt nogle forskellige planer for, hvad der skal indgå i min dette års julekalender, og det er blandt andet, at hver mandag så er der en mandagschallenge. Which is awesome, I think. Så det er det, den her video den kommer til at handle om. I har fået lov til at stille mig en challenge på Facebook, og den skal jeg så udføre i aftenens afsnit. Men inden da, har vi lige et hængeparti fra i går, som hængeparti, det er en rigtig positiv ting, et positivt hængeparti i hvert fald. Det er jo nemlig det, at at man kan vinde et ur fra Rosendal. Det kunne man i går i min adventskalender fra den første søndag i advent. Og jeg har fundet en tilfældig vinder. Det var inde på sådan noget random.org og gøre indtast, hvor mange kommentarer der nu var kommet. Og til kl. 12 i går, der var der kommet, hvad fanden var det nu? Jeg tror det var 1887 eller sådan noget kommentarer kommet. Jeg havde slet ikke regnet med det. Især fordi det var på YouTube, og jeg tænkte, det kan være det udelukker nogen. Og jeg sagde, så kan det godt være, at der ikke er så mange af jer, der når at deltage. Men det var der så. Jeg har fundet en vinder, og jeg har så derfor, på grund af at det var på YouTube, kun et YouTube-brugernavn. Og det er Sabine Nielsen 1. Og hun har skrevet en fin lille kommentar, hvor hun selvfølgelig fortæller, at min mor hun blev 50 år i lørdags. I øvrigt så i går, så siger jeg, hvor gammel hun bliver, og sådan 6 minutter fra inden, der har jeg lige sagt, at vi holdt min mors 50 års fødselsdag. Så, hvis der er nogen, der havde svaret forkert, det ved jeg ikke, det har jeg ikke set, at der var. Men så har man i hvert fald ikke været for skarp. Men Sabine Nielsen 1 på YouTube. Stort tillykke til dig, du er vinderen af et super lækkert MUW Timepiece ur fra Rosendal. Og hvis du gider at kontakte mig på johannekohlmidt@hotmail.dk, så skal jeg lige have dine oplysninger, og så kan du få din ekstra adventsgave inden særlig længe. Min e-mailadresse står hernede i beskrivelsesboksen, så hvis du lige sender mig en e-mail, så får vi ordnet det. Tusind tak, fordi I deltog alle sammen, og så kan I jo bare, jer som ikke vandt, glæde jer til næste søndag, hvor der kommer endnu en lille ekstra adventsgave til en af jer. Sådan bliver det de her 4 søndage i advent. Så det er jo lidt at se frem til. Det vi skal se frem til lige nu, det er, at jeg skal udføre en challenge, og I kom med en masse fine bud på Facebook, og det viser sig så, at der er rigtig mange af jer, der har en unærlig stor lyst til at se mig spise babymad, 2, rulle mig i sneen i bikini. Derfor skal jeg naturligvis i dag lave en rugbrødschallenge, hvor jeg skal fortære det her stykke meget tørre, dårligt skåret rugbrød på 1 minut uden at drikke noget vand. Og jeg ved ikke, hvordan det bliver. Jeg har virkelig ikke lyst til det her. Jeg har frisk lavet pizza ude i køkkenet, som jeg hellere ville spise, for jeg er dødhamrende sulten. Men det er ikke sådan, det bliver lige nu, så jeg skal i gang med den her krabat. Nu har jeg lige fundet sådan en mega nice app her-agtig ting på nettet. Tagtid.dk. Så kan man starte en nedtælling. 1 minut. Let's begin! Det er virkelig tørt, det her. Det er underligt. Ej, hvor gør jeg mig selv, så grøn i det. Så er det jul, det er tid til gløk og and. Sneen daler i Angoras land. Hvorfor er det så grøn med mors? Hvorfor er det så grøn med mors? Så lyder det godt. Nu har jeg rugbrød mellem tænderne. Okay. Det her, det er hvad der er tilbage af det stykke rugbrød, som jeg forgæves prøvede at have tæret på 1 minut. Har I nogensinde prøvet det? Hvis ikke jeg har, så skal I bare lade være, for det er ikke særlig fedt. Det kunne jeg ikke. Det var jeg ikke særlig god til. So challenge not completed, men dog prøvet.
Jeg håber, at det, jeg kommer til at skulle gøre på næste mandag, det er lidt mere let udførligt end det her, fordi det var ikke sådan synderligt nemt, og det gik sgu ikke så godt for mig. Men nu drikker jeg lige en liter vand, så jeg kan komme ovenpå igen. Og så ses vi igen i morgen til endnu et afsnit af Johannes julekalender. Woohoo! Hej!